Mads, hvordan ser du kampen i dag? Super kamp. Bedste kamp, faktisk synes jeg, vi præsterer i år. Jeg synes, vi sidder på det fra start til slut. Og, altså for at være helt ærlig, synes jeg faktisk, vi skal vinde større. Jeg synes, vi producerer sindssygt mange chancer. Og det kan godt være, at jeg bare er lidt gul, men jeg kan sammen ikke huske, de har skud på mål. Det kan godt være, de har det, men så vidt jeg husker, har de ikke skud på mål. Så jeg synes, altså nogen hører kommentarer, eller hvad hedder det, det er udvalgt, at de kårer hele holdet til hvad hedder det, prisen som man of the match. Så det synes jeg faktisk, det er rigtigt. Jeg synes, alle præsterer på det ypperste. Så jeg synes, det er mega godt. Jeg ser det som om, at vi styrer den fra nogenlunde start til slut, fuldstændig ovenpå og skaber alle de chancer der i kampen. Så det var en perfekt dag. Jamen, det er jo ganske fint, når alle leverer på max. Altså man kan jo sige, Mardo igen skiller sig lidt ud med at lave to kasser. Men jeg synes, det er sgu fint nok. Alle var oppe at køre i dag og så videre. Og jeg kan se, at jeg er nødt til at løbe nu. Det ser jeg som en cadeau til, at det var en holdindsats i dag, hvilket det selvfølgelig også var. Nu er det godt nok Thomsen og mig, der laver målene, men det er sådan set ligegyldigt. Det var hele holdet, der leverede et fantastisk stykke arbejde, så det er så meget fair, at vi alle sammen får den lille hyldest.